Mange af vores unge her i landet går ikke videre i uddannelsessystemet. Cirka halvdelen af de unge, der kan gå videre, går ikke videre. Og under aftenens debat vil vi beskæftige os med disse spørgsmål, og velkommen. For at forbedre folkeskolen, hvordan vil kandidaterne stille sig om prismer? Hvad planer har de? Hvordan vil man udnytte vores største ressource her i landet? Og det er kandidaternes diskussionsemne i aften, debatemne i aften. Vi skal byde velkommen til dem, og jeg skal byde specielt velkommen til en lærerrepræsentant. Det er jo ikke alle os, der kommer ind på folkeskolen hver dag. Kan du fortælle lidt? Må jeg først starte med at sige, at vi i september måned i sidste at vi har tilskrevet Naalakkersuisaq for uddannelse et brev omkring de problemer, vi står med til daglig. Vi var 14 lærere, der skrev under på denne henvendelse. Det vender vi tilbage til. Når du kommer ind på skolen, går ind i en klasse, hvad er det så, du oplever? Hvad er det, du ser? Det kan være meget forskelligt. Det kan være elever, der møder op uden deres skoletaske. Det vil sige, at de ikke har de remedier, de redskaber, de skal bruge i løbet af dagen. De kan have klemt nogle bøger, de skal bruge i løbet af dagen. Der er elever, der sover over, så kommer for sent. Og der er elever, der møder trætte frem, uden at have sovet hele natten, og uden at have fået den nødvendige hvile. Og derfor er meget svært at samarbejde med. Med andre ord, så har I virkelig oplevet disse problemer på kroppen. Ja, det er svært. For eksempel, i dag, så var der 8 elever, der kom for sent. Og efter et par timer, så var hele klassen samlet. Der er også en del elever, som ikke møder op overhovedet i perioder. Og det medfører, at de fjerner sig mere og mere fra deres klassekammerater. Elever, de elever, der møder op på skolen om morgenen, uden at spise morgenmad, tænker kun på, at jeg er sulten, og derfor har de ikke den koncentration, der er nødvendig. Og det går ud over deres klassekammerater. Og selvfølgelig, hvis der har været problemer på hjemmefronten hos eleven, så er det noget, der går ud over deres tanker. Det er noget, der går ud over den indsats, de kan yde i skolen. Med andre ord, I prøver at hjælpe elever, som har en hel palet af problemer. Hvis vi vender os til kandidaterne, hvordan skal vi gøre, hvis vi skal give lærerne muligheden for at passe deres arbejde? Vi må finde nogle i samfundet, må blive enige om, at uddannelse er en af de grundlæggende nødvendigheder og en ressource. Og derfor må vi også indse, at dette er et ansvar, som vi har på hjemmefronten hos forældrene. Og alle børn må lægge vægt på, at de er i skole. De går i skole for at lære noget.
Ikke alene for at lære noget, men også for at opnå de erfaringer, som årene giver gennem deres gang i folkeskolen. Men nu hører vi jo, at lærerne har de problemer med at bruge deres kompetencer som lærer. Det er vigtigt, at vi støtter lærerne. Der er blevet bevilget økonomiske midler til netop dette arbejde. Vi har et eksempel fra Sisimiut, også med hensyn til kontakten til hjemmet, hvor vi har indhøstet nogle erfaringer. Og derfor er det også nødvendigt, at vi i skolesammenhæng anvender den assistance, som psykologer kan give omkring de problemer, som eleverne måtte have. Men vi kan jo se, at på den skole, vi taler om, der har de en psykolog. Men hvad med forældrene? Det kan vi ikke komme udenom, forældrenes rolle. Forældrene skal vi tale med. Hvorfor er situationen den, sådan som den er i dag? Hvordan kan vi overvinde de problemer, vi har? Hjemmene, forældrene må være involveret i dette arbejde. Men desuden vil gerne hjælpe forældrene i den her sammenhæng. Fra Inuit Ataqatigiit. Hvordan børnene end er, hvordan de opfører sig, hvordan de gebærder sig, må vi bruge alle kræfter på at lære dem de kundskaber, der de kan få i skolen. Vi ved, at de problemer eksisterer, hvor børnene møder op uden deres skoletaske, uden at spise noget, før de kommer i skole. Og her er det vigtigt, at lærerne har de nødvendige redskaber, kunne arbejde med dem. Læreren kan jo bruge mange kræfter på at hjælpe disse børn, på at uddanne disse børn. Men hvis de ikke er spist, hvis de ikke er motiveret, men det arbejde kan gøres på skolen. Vi har jo haft forsøgsordninger med skolemadordninger, og det er efter vores opfattelse vigtigt, at vi fortsætter med dette arbejde. Men det vigtigste her er, at skolens forpligtelse ligger i, at skoleeleverne skal have den nødvendige uddannelse ifølge de regler, vi har. Og derfor er det også vigtigt, at de svage børn, dem der ikke har spist hjemmefra, eller dem der ikke har sovet nok eller har problemer, også skal hjælpes fra skolens side. Hvordan skal vi fra lærernes side sørge for, at disse børn også føler sig som en del af klassen, som en del af arbejdet på skolen. Og derudover er det vigtigt, at disse ting også tages op under læreruddannelsen, også blandt de lærere, der arbejder i det. Der er mange initiativer i gang, også for at formindske antallet af elever per klasse, for at gøre det nemmere at overskue, for at gøre det nemmere. Hvad tænker du om det, at I skal dygtiggøre os, I skal have nogle bedre redskaber? Da skolevæsenet blev overgivet til kommunerne, ved jeg,
at de forskellige skoler langs kysten fik alt mulige andre udgangspunkter at arbejde ud fra. Vi ved også, at vi i år har fået her en kæmpe besparelse, som vi skal indrette os efter. Mange af os lærere bruger vores tid på at videreuddanne os i forbindelse med vores lærergerning. Og os, som kun har få timer til videreuddannelse, har vi gjort på baggrund af, at vi bliver pålagt kun at tage et bestemt antal timer til at videreuddanne. Selvfølgelig vil vi gerne vide noget om psykologiske redskaber osv., men det er ikke sådan, vi er blevet uddannet. Nu hører vi, at lærerne de ønsker at videreuddanne sig. Det her er ikke kun et spørgsmål om kommunen Sammersuk. Da sparebestræbelserne startede omkring folkeskolen, så var det andre skoler også på kysten, der blev ramt af det. Hvad vil vi gøre ved det? Selvfølgelig lægger vi alle sammen vægt på uddannelse. Og hvis vi skal prioritere, må vi hele tiden lægge uddannelse på førstepladsen. Hvordan? For eksempel her i Nuuk. Den her nye bygning, som man har talt om, til 90 millioner. Hvorfor bruger vi ikke de penge til forbedring af folkeskolen, af uddannelsen? Hvordan skal de 90 millioner bruges? Ja, til uddannelse. Vi ved også, at vi har fået 300 millioner kroner. Hvordan disse millioner er blevet givet fra kommunerne til skolerne, for at de kan lærerne mulighed for at gå på kursus for videreuddannelse. Selvfølgelig er det for partierne ret vigtigt, at lærerne får de bedste muligheder, både i deres arbejde og deres videreuddannelse. Og også forbedring af arbejdsforholdene til daglig arbejdsmiljøet. Det vil vi meget gerne være med til at hjælpe til. Denne problemstilling er ikke ny, og der var heftig debat desangående for et års tid siden, og vi kommer med et lille klip fra november måned. Martha har behov for en pause, inden hun skal til time igen, og hun og 13 andre lærere forlanger, at det gøres en indsats for, at lærernes arbejdsvilkår forbedres, og politikerne opfordres til at vågne op, fordi børnene er vores fremtid. Nick Nielsen, som var naalakkersuisoq for uddannelse sidste år, har du ikke gjort noget? Da lærerne fremkom med et ønske om et møde med mig, tog jeg over til dem, og i den her sag vil jeg gerne sige, at det, som lærerne har sagt angående deres interesser og de vilkår, de gerne vil
er forbedret. Dem har vi inddraget i uddannelsesstrategien, som skal implementeres i og med, at folkeskolen udvikles. Vi er tre ressortområder, tre instanser, der har stort ansvar for skolen, det er kommunerne kan gøre, og selvstyret. Derfor har vi så også ifølge et ønske fra Lærerforeningen og fra Genukas side, at der foretages en undersøgelse af, hvilke områder, der skal udvikles i folkeskolen. Og derfor har vi lyttet til de problemstillinger, der er blevet fremlagt i nærværende sag. Det er 1 år siden, at I sendte skrivelsen til Nick Nielsen. Hvordan er forholdene i dag? Forholdene er blevet forværret i dag. I besparelserne i Kommunalreformer er fortsat i gangværende, og vi blev også truet med at skulle fyres i foråret. Og vi blev behandlet på den måde, at vi for en uges tid siden der meddelte skoleinspektøren, at der ud fra et ønske fra Kommunalreformers side, så må der ikke laves mad i et fag, der hedder lokalevalg, selvom det er et eksamensfag, og selvom der er nogle elever, der har interesse i at lave mad, så kan dem, der ønsker at komme op i eksamen i det fag, ikke komme til eksamen. Det vil så sige, at det lyder som, at du ikke er helt tilfreds med kommunens forvaltning af skolen. Ja, jeg mener, at Inatsisartut og Naalakkersuisut svigter vores børn, lærerne og forældrene. Det er en problemstilling, der skal ordnes. Det er meget stærke beskyldninger. Hvad skulle du have gjort, Nick Nielsen, som har været den hovedansvarlige? Jeg synes, at det er vigtigt at understrege, at forvaltningen af folkeskolen hører under kommunerne, og det er noget, der er kørt i flere år. Det, at kommunerne har ansvaret, er noget, vi skal respektere, og der bliver bevilget penge til det. Og vi har fra Siumuts side ingen planer om at tilbagetage forvaltningen af folkeskoleområdet til selvstyret igen. Det, der er vores opgave, er at kontrollere, at loven bliver fuld. Jeg har understreget understreget over for dem. Er det nok at understrege? Skulle du ikke have handlet? Jeg mener, at jeg har handlet, fordi der var konsekvenser for besparelserne i Kommunalreformers og over for såvel elever som lærere. Og jeg mente, at vilkårene burde tages op igen fra kommunal side. Når vi kigger tilbage, så var vi til valg, og de mindre partier ville gøre en ekstraordinær indsats i folkeskolen, og i den var demokraterne også med, som også ville lave noget ekstraordinært for folkeskolen. Hvad gjorde I dengang, Nivi? Siden dengang sagde vi, at når man bliver færdig med folkeskolen, så skal børnene være klar til at komme videre med en videreuddannelse, inden der er gået 1 år efter folkeskolen er afsluttet. Vi mener, at den bedste løsning er, at vi ikke bare kigger på disse politikere, men laver en aktiv handling. Vi skal som politikere
Vores opgave som politikere er, at vi skal kræve af skolebestyrelserne, at de tager handling. Vi tager hatten af for lærerne, som gør en stor indsats. Det, jeg tænker på her, er, at inden barnet starter i skolen, så ved man, hvilke behov barnet har. Og inden barnet kommer dertil, skal barnet have hjælp fra den offentlige side og have gode redskaber. Hvilke redskaber? Men hvor? Hvilke handlinger skal det til hvor? Vi ved, at der er ansatte i såvel vuggestue som børnehaver, at der er tegn på, at et barn viser symptomer på, at der er en handling, der skal gøres. Og det, vi skal være gode til her, det er, at vi under ingen omstændigheder skal spare på, at disse ting skal gøres bedre. Og vi skal i det stadie starte med et effektivt samarbejde med forældrene fra børneinstitutions side, således at barnet er hærdet godt til, inden det starter i folkeskole. Der bliver taget initiativ fra børneinstitutionernes side med at etablere et samarbejde med forældrene, som tit og ofte siger, at det ikke har kræft. Tit og ofte så gør vi jo også nogle gange det, at der bliver en ubalance, når vi ikke har kræfter nok til at tage os af et barn. Vi er gode til at påpege forældre, som ikke er gode til at opdrage børn. Det, vi skal være meget bedre til, det er, at vi har ressourcestærke folk, som træder til. Og der er 66% dysfunktionelle familier med alkoholproblemer, og det er noget, som vi skal være bedre til at gøre noget ved. Vi kigger lige på nogle tal. Vi skal kigge på tal, der har noget med, at der er 47% af samtlige folkeskoleafsluttede elever, som ikke kommer videre i systemet. Hvad vil I gøre ved den problematik, Bhakti Inuit? De vil først gerne sige noget om det er, at det der er det springende punkt i problematikken, det er, at vi i mange år ikke har taget udgangspunkt i os som et samfund, og som også har været meget dyrt for nogle af os, hvor der er nogen, der bliver agterudsejlet og tabt bag vognen. Og det er, at vi har prioriteret at tage udgangspunkt i et andet samfunds opbygning. I og med, at vi erkender det, at det er også meget vigtigt, at vi kigger på, hvem vi er og hvad vi sætter højt som nogle vigtige værdier i vores samfund. Og det er naturligvis også noget, som også bliver prioriteret endnu mere i disse år. I mange år er der mange forældre, er der mange familier, på grund af undertrykkelse også videregivet denne sociale arv. Og der var nogen, der sagde her, at der er mange dysfunktionelle familier, som ikke har fået hjælp, familier, som ikke har kræfter, familier, som har alkoholproblemer, og det er så også dem, der i det daglige også er en tung byrde i samfundet, og deres problemer bliver også en byrde for lægerne. Jeg synes, at det er meget vigtigt, at uddannelsesinstitutionerne, at uddannelsesområdet ikke spares på. Vi skal prioritere menneskets behov og ikke prioritere
etablering af lufthavne. Du nævner lufthavne. Du tænker på etablering af en lufthavn i Qaqortoq. Hvor konkret kan du sige om det? Hvis der skal være flere penge til at opfylde de krav, der skal gives til børn, hvad tænker du på? Vi prioriterer mere materielle ting, i stedet for at prioritere immaterielle ting. Der er mange, lufthavnen i Qaqortoq står højt på dagsordenen i den politiske debat i disse dage, og man prioriterer ikke de immaterielle ting, der er behov for, og de penge, som vi skal bruge på at gøre familielivet stærkere, så bør vi bruge pengene til at forstærke forældre. Det kan vi blandt andet gøre ved at have større udvikling af familiecentre, hvor familier kan hente den hjælp, de har behov for, og det er det, som vi bør tage os meget mere af i disse år. Bodil, omkring det med, at kommunen har ansvaret for skolevæsenet, det er i forhold til dengang, det lå under hjemmestyret. Ja, der er forskel. Disse 4 store kommuner, som har jo forskellige økonomiske vilkår. Så derfor er der forskel. Stille Lynge. Hvis selvstyret tager penge tager af de økonomiske midler, som er tildelt til folkeskolen, så sker der det, at disse muligheder, der forvendes der, man ligesom slår en mur igennem, slår et søm igennem der. Det kan ikke være mening. Der er for eksempel også spørgsmål om børn og dansksprogethed og grønlandsk. Hvordan er det? Jamen, kommunerne og selvstyret må arbejde sammen omkring det her spørgsmål. Hvad mener Skal kommunerne blive ved med at være myndigheden bag folkeskolen, eller skal det være selvstyret? Jeg mener, at det er helt nødvendigt. Nu er det jo kommunerne, der har den myndighed. Men her er det vigtigt, at der er en direkte linje mellem selvstyret og kommunerne. Og kommunerne har jo ansvaret over for lærerstanden osv. Og her er der spørgsmål. Spørgsmålet er, om det er kommunen eller selvstyret, der skal have overmyndighed. Vi vil fra vores side have den direkte linje mellem selvstyret og hvor selvstyret har en konsoliderende myndighed. Hvor skal pengene til en sådan ordning komme fra? Det skal gå igennem en omprioritering af de eksisterende midler, men det vigtige her er, når der er en kontrolmyndighed om hvordan vi forvalter folkeskoleområdet, der uddannelsesområdet. Vi kigger ikke på kontrolmyndigheder i aften, så vi går videre. Hvor skal ansvaret ligge? Jeg mener, at den ansvarsfordeling, vi har, skal vi udvikle videre på. Det vil sige, at det ansvar, som selvstyret i dag har, skal ikke ændres. Kommunernes ansvar skal ikke ændres. Men disse 2 myndighedsområder skal arbejde nærmere sammen. Jeg mener, omkring kontrollen, det er ikke noget, vi vil tage. Jeg mener, at kontrolmyndigheden ligger hos kommunerne, og vi stoler på kommunerne i det her spørgsmål. Så der er ingen grund til, at vi skulle ønske at lave om på dette forhold. Omkring spørgsmål
Om det skal ligge hos selvstyret eller kommunen, det vil jeg godt se spørgsmål sammen. Vi må lave nogle regler, som indeholder krav. Vi vil fra vores parti kunne godt sætte som krav, at mindst 85% af vores børn går videre i deres uddannelsesforløb. Og hvis kommunerne ikke kan opfylde dette formål, så må selvstyret gå ind og byde på. Hvad er jeres holdning til det? Det er korrekt, at selvfølgelig skal selvstyret lægge rammerne omkring hele folkeskolen i Grønland. Og det er så kommunerne, der skal udføre denne myndighed. Hvem har så ansvaret? Vi mener, for eksempel i samarbejde med de andre partier, at kommunen eller selvstyret gennem et samarbejde og gennem en åbenhed overfor hinanden arbejder sammen. Det er også et spørgsmål om, at alle partier sætter sig ned og snakker om, hvordan vi indretter det her bedst. Og Randi Broberg, naturligvis skal de myndighederne selv samarbejde om det her spørgsmål. Hvis der er problemer i dag, så må vi stole på, at kommunerne kan løfte deres opgave. Selvfølgelig kan kravene blive skærpet fra selvstyret. Det kan være nødvendigt. Og derfor, på den anden side, så kan kommunerne også den anden vej sige til selvstyret, hvis I har de og de krav, så må I betale for at vi kan opfylde disse krav. Så med andre ord, så skal kommunerne have flere økonomiske midler. Ja, det er rigtigt forstået. Bodil, har du nogle kommentarer med hensyn til et spørgsmål til Nick Nielsen? Er det sådan, at naalakkersuisaq ikke har varetaget sit ansvar på rimelig vis? Der er blevet sparet penge på folkeskoleområdet. Når der mangler økonomiske midler på fiskeriområdet, så træder selvstyret omgående til. Vi snakker ikke om Inuit Ataqatigiit her. Bodil har et spørgsmål. Hvor er ansvaret? Og hvorfor har du ikke opfyldt det ansvar? Vi må huske herpå, at folkeskolen stadigvæk er kommunernes anliggende, og det respekterer vi. Og det er også vigtigt at huske, at folkeskolen bliver kørt af kommunen, og at det så er IA, der sidder på kommunen her. Så derfor er det vigtigt også at have det in mente, at det er IA, der kører kommunerafsamler. Det er et spørgsmål om dit ansvar. Spørgsmål, det vil du ikke rigtig svare på. Mit ansvar som naalakkersuisaq, den folkeskolepolitik, jeg har haft, har jeg sørget for, at vi kunne opfylde. Men jeg må også sige, at vi i forbindelse med de diskussioner, der har været omkring folkeskolen, har inviteret alle partier til en snak. Med disse ord fra Nick Nielsen, så afslutter vi første runde af denne debat i aften. Meqqatuarfianit ilinniartut atuartut naamassullutik ingerlaqqinngitsoortartut pillugit
Lad os tale lidt nu om frafaldet fra uddannelsen. Når der er 24 elever, så er der 2, der går videre umiddelbart. Okay. Vi skulle have haft den, på en skærm, undskyld. Så er der 2, der går videre med deres vedudde. 11 går videre på efterskole her eller i Danmark. Og de resterende 11 går ikke videre med nogen uddannelse. Hvad med de sidste 11? Hvis de skal have mulighed for en videreuddannelse, hvad gør vi så? Og nu skulle vi have forbindelse Raortok. Og vi har i Raortok Sofia Gero Josef. Du er 26 år og læser på 3. GU 3. GU i Raortok. Kan du fortælle lidt om, hvordan dit forløb har været uddannelsesmæssigt? 2004 blev jeg færdig med folkeskolen og tog direkte på efterskole. Men blev ikke helt færdig med men i 2005 gik jeg på højskole i Raortok et helt år, og 2007 gik jeg på aftenskole og startede der på GU, hvor jeg ikke blev færdig på grund af alkoholproblemer, blev smidt ud af skolen. Og så i 2012 GHX startede på GHX her i Raortok. Og læser stadigvæk her i dag. Det vil sige, at du har været igennem længere forløb og er snart færdig. Hvad er det for problemer, du har stødt på undervejs? Jeg har ikke været parat til at møde de udfordringer, jeg mødte, efter jeg gik ud af folkeskolen. Og også et spørgsmål om, hvordan jeg selv personligt har kunnet takle de hurdler og de problemer, jeg har stødt på. Vi siger tak til Sofie. Hvorledes med unge mennesker som Sofie, hvis de skal have gode muligheder. Vi taler om den restgruppe på 11, som jeg talte om før. Hvad gør vi? Jeg mener, at vi her, for eksempel Qaqqara Kommune, har kigget på dette problem. Der er gjort forskellige ting. Initiativer er taget. Børn, som bare er stoppet op efter folkeskolen, bliver det hjulpet til. Det vil sige, at hvad vi gør, det vil sige, at de skal have specielle rådgivere. Fordi vi har det jo af den opfattelse og den overbevisning, at lærerne skal bruge deres kræfter på at undervise. Så derfor må der træde andre kræfter til for at kunne hjælpe disse børn med disse problemer videre på deres vej. Det kan være socialrådgivere, og de bør findes, og de bør arbejde med på alle skoler. Som et eksempel, når vi har præstemangel som et eksempel, så gør vi et eller andet for, at dette problem kan blive løst. Lad os også som eksempel, for eksempel her i Nuuk, alle skoler her i Nuuk har socialrådgivere tilknyttet. Skal dette spredes ud til alle? Til alle skoler på kysten. Skolerne har brug for den rådgivning, som disse socialt uddannede kræfter har. Fordi, igen, lærernes rolle er at undervise. Men problemet er jo, at lærerne føler, at de ikke har den støtte, så de bruger en stor del af deres tid på netop social rådgivning.
Det er blevet sagt tidligere, dette arbejde for at forbedre skal startes allerede helt fra børnehavestadiet. Hvorledes med denne rejse? Hvad vil I gøre? Vi ved, at Sofia ikke er et enestående tilfælde i dette spørgsmål, og hvad vil I gøre ved det? Elevens egen eget værd skal fremelskes, skal kultiveres, således at de kan nå frem til det, de gerne vil, på grundlag af deres egne ambitioner, deres egne ønsker. Og under den forløb skal der være nogen til at pege de rigtige retninger hen og kunne hjælpe dem i deres forløb. På den måde tror vi, at disse unge mennesker, som vi taler om, får mulighed for at kunne videreudvikle deres muligheder. Jeg mener, at også baggrunden for det, at der er rigtig mange forældre, også heller ikke har været igennem disse forløb, og på den måde har vanskeligheder ved at kunne støtte deres børn i forhold til de krav, der findes i dagens samfund. Hvem er det, der har ansvaret, hvis der er noget skævt? Vi kan pege på virksomheder, på forskellige arbejdspladser og skoler. Der er en stor verden til forskel mellem den verden, virksomheden lever og skolerne lever. Jeg har selv oplevet det i Ilulissat, og derfor er det vigtigt, at man hele tiden sammenkæder både det virkelige liv med hensyn til arbejdspladser og skolen. Og du mener, at man på den måde kan styrke mulighederne for elevernes, de resterende elevers videreuddannelsesmuligheder. Ikke for at gentage noget, der er blevet sagt tidligere i valgkamp, men tidlig indsats er vigtigt. Siumut. Det er det problem, som vi har kendt i mange år. Har vi fra Siumut taget meget håndfast om, hvis et ung menneske ikke går videre i en uddannelse, så har vi jo etableret Bjerresafit. Vi har forskellige muligheder, for eksempel Ravdok, om hvorledes vi kan forbedre hele det forløb i de første 3 år efter folkeskolen. Plus, jeg gerne vil sige til Nivi, disse virksomheder, som du taler om, kan vi jo se, at alle de skoler, vi kan kigge på, har i deres bestyrelse fra forskellige institutioner eller virksomheder i deres forældrebestyrelseskreds. Det er vigtigt at have et helt klart billede af, hvor disse unge mennesker efter folkeskolen gerne vil hen, når de er færdige og kommer ud af skolen. Men vi allerede fra folkeskolen sikrer os, at ingen af disse elever bliver tabt, efter at de går ud af døren den sidste dag. Det er selvfølgelig de helt basale kundskaber omkring regning, omkring sprog, omkring matematik, som de skal lære. Men derudover er det også en dannelsesproces, de skal være igennem.
hvad mener Atassut? Det blev sagt for lidt siden fra vedkommende elev fra Arot, at det, at man måske er meget ung, når man kommer ud af folkeskolen, så står man der og er i tvivl, og vi kan ikke komme udenom, at vi kan heller ikke komme udenom, at vores folkeskole bliver jo kørt på 2 forskellige sprog. Så hvis de har problemer med det ene eller det andet sprog, så er det der de ekstra problemer kan opstå. Derfor mener vi, at vores elever må have mere tid til at kunne udvikle sig i deres ungdomsår, og det er derfor, vi ønsker at genindføre 11. klasse. Vi kan ikke sammenligne os med Danmark, hvor man kun har et sprog, man skal uddanne sig på. 11. klasse, som er gået til 11. klasse. Sofia, du har gået i 11. klasse, og du er en af de sidste, der er gået i 11. klasse, og at Atassut vil genindføre 11. klasserne. Hvad mener du om det? Jeg er enig med Atassut, fordi dem, der går ud af 10. klasse, er for unge og for uerfarne, og der er alt for mange, som ikke har særlig meget fokus på barnet. Vi siger tak til Sofia. Så skal 11. klasserne genindføres Baktinadarak? Jeg mener, at dette spørgsmål ikke kan svare sådan lige med det samme. Da det gode skole blev indført, så har der efterfølgende ikke været en undersøgelse af dets virkning og om hvad eleverne i den gode skole har opnået. Men vi hører jo, at der er for mange elever, som er meget umodne, når de er færdige med 10. klasserne. Er det så ikke ensbetydende med, at der er behov for, at 11. klasserne genindføres? Det er noget, som vi kan sige, vi kan være åbne overfor. Baktinadarak er åben for forslaget om, at 11. klasserne genindføres. Vi er meget imod, at 11. klasserne genindføres, fordi problemet med skærene ikke er i 11. klasserne. Problemet skærene er, at det, der er til grund for, at den unge er så uerfaren, er, at vedkommende ikke kan vaske tøj og ikke kan styre økonomi. Altså sådan nogle kerneting, som man bør kunne, når man, eller noget man bør kunne have lært i sit hjem. Der er også mange forældre, der for eksempel føler, at de svigter barnet, når de får barnet til at vaske gulv og sådan noget. Men hvordan skal vi gøre for at gøre forældrene være mere strenge i deres opdragelse? Skal vi bare sige ud over hele det andet, at de skal være lidt strengere i deres opdragelse? Vi skal lave nogle informationskampagner, hvor der for eksempel skal være samarbejde mellem forældre og skolen. Ikke sådan at kigge ned på nogen, men at fortælle forældrene, at I bør indføre visse ting, så barnet lærer grundlæggende, basale ting, for at lære om ansvar og for at lære om, hvad man gør for at kunne klare sig selv. Man kan nok ikke beordre det, men samarbejde med forældrene. Hvad med jer, Siumut? Vil I genindføre 11. klasserne? Altså de forhold og de muligheder, som vi har givet, har været til gavn. Og der er flere, som har taget en uddannelse.
Men der er alt for mange, som stopper i uddannelsessystemet og ikke kommer videre i uddannelsessystemet. Og så jeg synes, muligheden for at kunne gå i efterklasse bør være der. Når folkeskolen afsluttes, så er der 45%, der går videre på efterskole i Danmark, blandt andet. Det vi også kan gøre er, at vi kan snakke med børnene om, hvordan de kan komme mere direkte videre. Og det er et ansvar, som vi bør tage ansvar som politikere. Det vil sige, at vi skal tilpasse de videregående uddannelsesmuligheder, så håndværksuddannelserne skal også forbedres. Vil IA genindføre efterklasserne? Nej, det vil vi ikke. Men det jeg godt vil nævne, det er, at jeg lige nævnte lige før, og det er, at man så vidt muligt i så en ung alder skal børnene kunne ting, som de skal kunne klare. Og det, som Inuit Ataqatigiit gerne vil vurdere, det er, at man starter tidligere i skolen. I 0. klasse eksempelvis. Der er mange børn i bygder, hvor der ikke er børnehaver, ikke bliver passet. Og man kan få børn til at lære noget så tidligt som muligt bruge 0. klasserne. Der er nogen, der siger, at 0. klasser, eller der er nogen, der siger, at vi efterligner Danmark for meget, og det med 0. klasser, det bliver jo så også en efterligning Danmark. Jamen et barn bør jo kunne de ting, som barnet skal kunne, før det starter i skolen. Det at genetablere efterklasser og bjerresarfe, det er nu indførelse af 0. klasse, ikke også en supplering. Nej. Det, der er vigtigt, det er, at børnene de bliver stimuleret og gør skole klar. Vi siger tak til Inuit Ataqatigiit. Partiet Inuit Ataqatigiit vil I genindføre efterklasserne. Vi er åbne for, at efterklasserne genindføres. Det også ser ud til, at der er en tendens til, at dem, der bliver færdige i 10. klasse, bliver videre sendt til bjerresarfe. Efterklasserne kan bruges som en personlig udviklingsmulighed, hvor man udvikler sig skolemæssigt, hvor man lærer at tage ansvar for at komme ud i den store verden. Ikke sådan, at det bliver en teoretisk uddannelse på lige fod med 10. klasserne. Man kan gøre det i samarbejde med virksomhederne, og så kan man også bruge efterklasserne til at komme videre i sin personlige udvikling, hvor man for eksempel gør sig klar til at komme ud i den store verden. Gå lige tilbage til, at I har lige været med i koalitionen. I kom også ind på indførelse af efterklasser ved sidste valgkamp, men der er nu ikke kommet et lovforslag om det, selvom I har været i koalition. Det er noget, vi kæmper for stadigvæk, og vi kan høre, at der er flere partier, der bliver mere og mere åbne for at få genetableret efterklasserne. Jeg mener, at 0. klasse der synes jeg med hensyn til det, at der jo allerede nu er en eksisterende procedure, hvor børn i børneinstitutioner kommer på en skoleparathedstest,
Og jeg synes også, at det er vigtigt, at familierne ikke allerede betragtes som tabere, fordi det ikke har gode nok danskkundskaber. Med hensyn til efterskolerne, og vil lige nævne det, 45% af efterskoleeleverne er jo dem, der kommer videre fra folkeskolen. Hvad mener I fra demokraternes side, Nivi? Vi synes, at efterskolerne er en god mulighed, og det, jeg synes er meget vigtigt, at der skal være forståelse for, det er, at vi er agterudsejlet uddannelsesniveaumæssigt. Bjerre Sarfet efterskoler er jo i gangværende. Og hvad er det, vi skal gøre for at undgå de problemstillinger, der er blevet til for, at efterskoler og Bjerre Sarfet skal være eksisterende? Vi skal være mere tid med at starte på vores uddannelse. Vi er jo først færdige, når vi er over 20 år. Og nogle gange så kommer der nogen, der er 26 år for at komme og arbejde her. Det skal ikke være på den måde, at altså Bjerre Sarfet bør ikke være et mål. Der skal være mulighederne af håndværksarbejds- eller håndværksuddannelserne. Og det vil være af stor værdi, når et ung menneske starter på en arbejdskarriere så tidligt som muligt. Siumut, under jeres regeringstid, hvad vil du sige med hensyn til de ting, som der i nærværende forum bliver nævnt, som man ikke er tilfreds med? Jeg synes, det er vigtigt at understrege, og det så vi også i tv, at vi har samfundsmæssige sociale problemer, og det har også haft stor påvirkning af vores børn. Og vi kan ikke oppefra det kræve, at det skal gøre sådan. Det, der er vigtigt, det er, at de projekter, der skal laves, og de ting, der skal køres, også er noget, som kan skabe grundlag for tryghed og for værdighed for det enkelte individ, og det er også noget, som der også bør være plads til i et uddannelsesforløb. Og på den anden side, som er vigtigt, det er, at tanken om udviklingen og for kompetenceudviklingen især. Når vi kigger på de sidste 4 år, så er der på landsbasis 50%, som er kommet videre. Det er ligesom, om der bør ske noget, efter at de har været i regering i 30 år. Indtil 2001 er det ikke brug for fornyelse. Det der med, at der er nogen, der siger, at der ikke er sket noget, det er, at der vil jeg gerne komme med eksempel med, at i 1996, der var vi 50 studenter, og i år er vi antallet af studenter, der gennemførte deres uddannelse, 150. Men ikke desto mindre, så er der jo mange, der tager efterskole, ophold og Bjerre Sarfet ophold. Der er mange, som er kommet videre. Det er ligesom, at der er en kæmpe opgave, der skal løftes i det her. Det, der er vigtigt her, det er, at det skal være meddragelse af uddannelsesinstitutionerne, hvor det samarbejdes, og det er også vigtigt. Og det er også en af de ting, jeg har gjort, er, at jeg har inviteret de samtlige partier, hvor
Vi har gennemført flere seminarer, og det projekt, altså uddannelsesstrategiprojektet, har en værdi af 1,6 millioner kroner. Den her restgruppe, såkaldt restgruppe på 47%, hvad er så jeres mål for at nedsætte den her procentsats, for at nedsætte antallet? Hvis I får magten og muligheden for det efter valget. Vi planlægger det således. For det første, vi er i gang lovgivningsarbejde for at netop at imødegå dette fra disse procent 47% ned til 24%, ligesom også håndværkeruddannelse eller ikke boglige uddannelse også får en fremskridende placering i det her fremtidige uddannelsesarbejde. Og jeg håber, at disse initiativer kan samle et flertal hos os. Hvad er vores mål? Vi vil gerne være selvstændige. Og hvad er det så, det kræver, at vi simpelthen har vores egen arbejdsstyrke, at vores kultur bliver udviklet osv.? Hvad er det, der er vigtigst her? Er det pengene, der kommer ind på? Siumut arbejder altid ud fra håndfaste, håndgribelige emner. Derfor har vi undret os over, at Parti Inuit i deres tid i Inatsisartut ikke er fremkommet med et eneste forslag omkring disse spørgsmål. Det er ikke kun ord, vi snakker om. Det er faktisk rigtig mange penge. 1,6 milliarder taler vi om nu. Hvad med disse 1,6 milliarder? Hvordan stiller I Inuit, at der ret sige sig til det? Det er det spørgsmål, er vi. At vi selvfølgelig får flest muligt ud fra folkeskolen, så de kan komme videre i et uddannelsesforløb. Og at vi holder antallet af frafaldende fra efterfolkeskolen på et lavest muligt niveau. Også et spørgsmål omkring forskellige ekstra eksamener undervejs. Men i IA kigger vi primært på folkeskolen for at styrke folkeskolen. Hvordan folkeskolen skal styrkes. Vi ved de problemer, vi støder på, og primært uden for Nuuk. Vi ved, at lærerne her i Nuuk vil vi også gerne have lærere herfra fra Nuuk ud på kysten, spredt ud på kysten til forskellige skoler, for at styrke skolerne på kysten. Så vidt muligt skal vi arbejde for, at vi udfører den her dette folkeskoleforløb, uden at disse elever falder fra, når de er færdige med skolen. Og her spiller lærerne en kæmpe rolle. Hvad er det en kritik mod Iliniarfissuaq, mod læreruddannelsen? Og problemerne stammer det fra mangler på læreruddannelsen. Jamen, der er ting, der skal rettes op. Lærerne skal kunne undervise og lære børnene de kundskaber, de har brug for. Måske kan jeg forestille mig, at lærernes formand måske bliver ligefrem overstadig lykkelig over at høre dette. Vi bliver nødt til at inddrage læreruddannelsen, for det er derfra hele lærerstanden udgår. Men ikke mindst er det vigtigt, at der er en videre uddannelse, en videre dygtiggørelse af disse lærerkræfter, efter de er kommet igennem Iliniarfissuaq.
De krav, som bliver større og større, må de kunne møde, og derfor må vi på den måde være i stand til, inden alt for mange år er gået, at kunne sige, nu er der ikke flere, der har problemer, når de kommer ud af skolen med deres videreuddannelse. Vi skal lige tilbage til Qaqortoq og sige tak til Sofie. Tak fordi du var med, og vi håber der alt god vind i fremtiden. Og på den måde kan vi komme videre på den næste overskrift. Ja, Den tredje afdeling har vi jo været et par gange inde på Qaqqarta Kommune. Vi kigger jo på de problemer, og vanskelige problemer, som vi støder på. Men det er ikke alt, der er rigtig dårlige nyheder. Vi har kigget på Qaqqarta Kommune, hvor det har været rigtig dygtige for at sikre, at flere og flere elever kan gå videre efter folkeskolen i deres uddannelse. Der har været 67%, som der har været frafald på 67%, som nu er nedskåret til 37% i Qaqqarta Kommune. Vi har stadig problemer med at få tallene op på skærmen. Og de tal viser også, at man i Qaqqarta Kommune har fået flere GU-studerende. I 2010 var der kun 62, og det er steget i dag med 55%. Vi har spurgt Qaqqarta Kommune, hvorledes de har kunnet nå frem til at opnå disse resultater. Vi har sat markant ind på en bred vifte af opgaver og indsats. Sulinniutinik arlalinnik ingerlataqarpugut taakkulu politikerinik iliusaqarusuttunik ааllaavеqarput unittuunginnissaat anguniarlugu suliat qulitsikilluit aallunneqarput maliteqartineqartuarlutillu små projekter i søen, og dem følger vi op på løbende. Med andre ord, man kan godt ændre tingenes tilstand. Det er med andre ord også, at hvis der er politikere og folkevalgte, der ønsker at ændre på den herskende tilstand, så må man vel agere på det. Hvad gør vi så? For det første er det jo korrekt, at vi selvfølgelig skal lære af de gode erfaringer og de gode initiativer og tiltag, som eksisterer. Vi har en tendens som politikere at finde uenigheder, men lad os samarbejde om disse spørgsmål med fremtiden for øje. Og simpelthen for at kunne videreføre og forbedre og højne standarden. Vi fra partiet eller kan vi ikke stille tiden kigge på, at der er så mange elever, der går i stå efter folkeskolen. Har man ansat forskellige rådgivningsinstanser, rådgivere i forbindelse med dette arbejde. Kunne man bruge denne model langs resten af kysten? Kunne man bruge disse modeller andre steder på kysten? Ja, vi kigger på det, og vi undersøger det, fordi det er vigtigt, at vi gør det, kører dette arbejde i samarbejde, ikke alene med elever, men deres forældre, også med skolen som sådan. For på den måde at etablere et samarbejde for alle involverede. Og Qaqqarta Kommune har man også gjort en stor indsats for at holde fast i samarbejde med forældrene.
Og man har en intraside på skolerne i Qaqqara Kommune for at opretholde denne kontakt. Det hurtigste, vi skal lave, det er at bruge de idéer og de initiativer, der er anvendt i Qaqqara Kommune, og sprede dem ud til resten af kysten. Intranettet er meget vigtigt i forbindelse med skolearbejde. Men det er ikke kun Qaqqara Kommune, vi skal kigge på. For eksempel her i Nuuk, Adorfi Stynge og den private skole her i Nuuk har rigtig gode resultater at fremvise. Og privatskolen, der er okay, man betaler sig, men det er jo ikke alle forældre, der har råd til at have deres børn gående i privatskole. Men vi kan jo se på Hans Lynge, Adorfi Hans Lynge, som er en kommunal skole, hvor det er gået rigtig godt. Selvfølgelig er det vigtigt at nævne, at Adorfi Hans Lynge har en god ledelse, og ikke mindst, at lærerne i deres arbejde kigger i et nærsamarbejde. Det her, det er altså Ringerbut her i Nuuk. Hvordan med kysten? Hvordan med bygderne? Vi ved, at vilkårene og mulighederne er forskellige langs kysten, og dem vil jo forbedre. Hvordan? Vi må kigge på økonomien. Jeg vil gerne sige det så tydeligt som muligt. Vi kan jo se, at naalakkersuissis medlemmer rejser for eksempel for et beløb omkring 900.000 kroner på årlig basis. Er det nødvendigt? Og vi ved, at skolerne en gang imellem simpelthen må kopiere forskellige papirer for at kunne have noget undervisningsmateriale. Hvordan kan naalakkersuissis rejse for så mange penge, når lærerne bliver nødt til at bruge en kopimaskine for at bare skaffe deres uddannelsesmateriale? Her i landet, når vi har så stort et problem, så må vi sige, når vi har så mange problemer internt her i Grønland, så må naalakkersuissis vente med at rejse ud til den hvide verden, til de er ordnet og til de har klaret de problemer, vi har her internt. Andet kan vi ikke acceptere. Vi har et lille sidste indslag. Vi kan måske skele til vores kommune, hvor vi har nogle aktive lokalpolitikere. Kommunitsinni politikerit sulilluartut isumassarsiorfiineqarsinnaaput nuna tamakkerlu suliniutissatut immaqa naalangisaalaarluni aperisoqarsinnaavoq ukiut quliqqaangiuppata atorfi tamarmik kalaallini inutalersorneqarnissaat siuniunneqarsinnaanersoq. Om 10 år, så kan alle grønlændere besætte alle stillinger i Grønland. Om 10 år, hvis vi forestiller os et øjeblik, at alle poster rundt i Grønland kan besættes af grønlandske eller fastboende. Lad mig så sige, at vi i Siumut altid har arbejdet for at have fastboende den grønlandske befolkning til at besætte de poster, vi har her i samfundet. Så derfor kan jeg kun støtte den udtalelse, der kommer her fra Sisimiut. Og selvfølgelig vil vi og har vi gjort alt for at kunne nå derhen. Hvordan skal man sprede dette budskab ud, og så det kommer til at fungere langs kysten? Det er meget interessant, det de gør i Qaqqara Kommune, og jeg har også været der flere gange for at lære mere om det, for at høre. For eksempel har de lavet initiativer omkring skolebespilning.
De forskellige skoleledere har fået muligheder for at kunne videreuddanne sig. Kommunernes eller skolernes samarbejde med lærerne er blevet udvidet og videreudviklet. Det er disse områder blandt andet, som jeg har hørt på Nuafir. Og alle disse gode erfaringer, som vi kan høre om, bør vi sprede ud til resten af kysten. Men det vigtigste her, at de forskellige, vi må kigge på, at de forskellige kommuner, der er i Grønland, er forskellige. De er placeret forskellige steder på kysten. Så derfor vil vi gerne indrette det så efter de behov og de nødvendige tiltag, som man føler, der er i kommunerne. Hvordan med her kan vi se, at nogle af klasserne på nogle skole kommer faktisk 100% ud i et videre forløb uddannelsesmæssigt. Naturligvis er det beundringsværdigt, at dette kan ske. Men vi skal ikke hermed bort fra, at det er kommunerne, der stadig har ansvaret for skolevæsenet. Og også, at de gennem en god rådgivning fra lærers side, fra skolernes side på forskellige måder, kan komme videre i deres forløb. Hvis vi går videre til Bartse nu, hvis vi skal følge Bartse Inuit Ataqatigiits tankegang, hvad er så jeres situation eller position på det? For det første må jeg jo stille lige svare Nielsens lille angreb på os. Vi har fra Bartse side halvandet år i Inatsisartut, hvor du siger, at vi ikke har fremsat forslag i Inatsisartut. Vi har fremsat mere end 20 forslag. Men vores administrationssprog, vores sprog i det offentlige, er så dansk, præget af dansk, hvor dansk kræves. Så derfor er de gået at stå. Jeg mener, at et sådan angreb fra Siumut også kræver svar. Omkring de spørgsmål, vi har rejst vedrørende sprogets vigtighed, mener vi, at vi faktisk har vagt en stor interesse og diskussion og debat ude i samfundet. Det har blandt andet medført, at møder i mange tilfælde i dag kræves afholdt på grønlandsk. Det har vi taget op som et vigtigt område. Det, der også bør nævnes, det er, at der for nogle år siden har der været erfaringer med det, hvor elever, når de bliver færdige med deres uddannelse, kommer videre. Altså, man gør en indsats for, at de kommer videre. Er det ikke noget, som bør være noget, man bør gøre noget ved sådan på landsbasis? Jo. Altså, de 2 velfungerende skoler, dem bør vi hente erfaring og inspiration fra. Og desuden vil I gøre en landsdækkende indsats, ja. Men det, som vi også bør være vågne over for, det er jo, at der er forskellige behov i de forskellige regioner. Og så må vi så hente inspiration ud fra de velfungerende skoler. Det vi skal gøre, det er, at vi skal genindføre videre uddannelse af læger. Hvis det skal gøres det, altså vi er snart færdige. Hvad skal det gøres? Og hvor skal man hente pengene fra?
så fremt folkeskolen skal videreudvikles. Hvis hvis fundamentet, hvis husets fundament er godt, så kan i det her tilfælde skolen have gode vilkår. Vil det sige, så er det sådan uanset om, hvor det kommer til at gå ondt hos ældre for eksempel. Nej, vi bør kunne bruge det der 1,56 til noget bedre, fordi og folkeskolen er noget, som vi skal prioritere, fordi det er den, der er grundlæggende for mange, eller det, der er grundlæggende for vores unge. Jeg vil gerne bruge Qaqqata Kommune som et godt eksempel, der uden særlig mange penge har taget ansvaret. Og så bør vi også som forældre også tage ansvar, hvor vi henter penge, hvor vi tilsidesætter økonomiske midler. Hvor skal vi tage penge fra? Altså vi kan så når der gør med, eller politikere kan rejse mindre, og vi kan også tilkalde konsulenter udefra mindre. Siumut synes vi, at der skal laves et landsdækkende initiativ, og i bekræftende fald, hvor skal de økonomiske midler så hentes fra? Det vil sige, det er, at når vi ser på udgifterne i de nordiske lande til et skolesøgende barn, så er udgifterne størst for et skolesøgende barn her, og det er der, vi har de dårligste resultater. Det vil så sige, at de økonomiske midler skal være uændrede. Vores strategier skal være anderledes. I Qaqqata Kommune har man ændret strategi uden at bruge flere økonomiske midler. Det er det, der er det spændende i denne debat. Nu er der ting, hvordan vil I flytte eller forøge kvaliteten uden at hente økonomiske midler fra andre steder? Altså strategier er ting, som vi skal søge efter kontinuerligt. Og det er noget, som bør være et mål for samtlige kommuner, og det er også derfor, vi fra Inuit siger, at så frem vi ikke når det mål, så er det vigtigt, at der er nogen, der holder kontrol og fortæller, at det og de mål skal I nå, og det kan vi hjælpe jer med ved at gøre på den og på den måde. Det så siger, at den kontakt, der er fra lovgivernes, eller dem, der laver lov, og til dem, der effektuerer loven, det er, at der er et samarbejde, der skal være velfungerende. Vi har for eksempel bemidlet eller givet økonomiske midler til skoleferien og mad til skolebørn. Altså de vigtige ting, som børn har behov for, dem har vi også behov for. Skal der gøres en landsdækkende indsats Inuit med hensyn til at samtlige jobs bliver besat, eller er besat af Grønland om 10 år. Det er jo, at det er vigtigt for os, at de penge, der cirkulerer i Grønland, forbliver i Grønland. Selvom debatten er god her, så kan du også i morgen kl. 9 ringe på 36 16 66 for at stille yderligere spørgsmål om uddannelse. Vi slutter snart, og nærværende debat vil blive sendt på dansk. Tak for i aften.
Ja.